Det menneskelige aspekt har altid været det, jeg brænder for, og altid været det, jeg har beskæftiget mig med. I dag er det mere vokset ind i, at det er organisationer, det er virksomheder. Hvis I arbejder med det her, at I tror på, at det her det er jeres styrker, så handler det om at finde ud af, hvad kan så forbinde os. Enagrammet kigger meget ind i, altså først selvindsigt, fordi hvis ikke jeg har selvindsigt, så kan jeg heller ikke se de andre klart, for jeg ser faktisk verden gennem mit eget filter. Og jo bedre jeg kender det filter, jo bedre ved jeg, hvorfor er det, at det kun er mig, der bliver hammerirriteret. Så det her indsigt for at få udsyn, altså det er temmelig vigtigt i alt samarbejde. Og i enagrammet arbejder med, hvordan alle personlighedsprofiler, der er 9 typer, hvordan de alle sammen har et særligt bidrag. Vi har haft oplæg med Karina i forhold til at blive lidt klogere som personalegruppe på relationerne, på hinanden og på samarbejde og hvordan vi hver især påvirker hinanden alt efter hvad det er, vi kommer ind ad døren med og hvem vi er som personer. Det har været utrolig givende, og Karina er meget levende, og jeg elsker, at hun også griner af de ting, hun selv siger. Det gør det meget frit, og man føler sig godt tilpas. Jeg synes, det har været super levende og super godt med gode personlige historier, altså, som man kan relatere til, så det ikke kun bliver forklaring ud, men noget relaterbart i forhold til situationer, man kan sætte sig ind i med hjemmefront og venner og rejser og sådan nogle ting. Så det gør, det bliver mere levende og så lidt humor indover, så bliver det bare sjovere. Ja.